Hvad siger du? Jamen, jeg har lige filmet. Jeg synes, det ser meget flot ud med de der... Er hun stylet? Ja, det var pænt. Det så pænt ud. Det er på hjemmesiden, det der stil. Okay, det her, det kan blive penge værd. Facebook. Nu skal vi, ja, Facebook. Nu skal vi se, når Henrik ryger i vandet. Det gør han så nok ikke, men... Hold op. Det har hun ikke lyst til. Hende duva. Det er ikke Marken har fået oprejsning nu. Det kan man altså bare ikke altid. Nej.